Hej, og velkommen til det store How to med Dieter. Hvad med os? Okay, velkommen til How to med Dieter, Astrid og Carl Johan. Det store How to show, hvor jeg... Nej, vi! Okay, hvor vi vil vise dig How to. Ej, hvor er vi flotte. Nej, de ligner overhovedet ikke. Lad os komme i gang med at ordne nogle fasaner. Når man skal tilberede arbejde med fasaner, så er det en god idé at inddrage børnene. Åbne op for fasanen og lad børnene gøre deres egne erfaringer. De bliver nysgerrige på, hvor det kommer fra, og de bliver modige ved at røre lidt vind. Naturen er jo et stort spisekammer, så når vi alligevel skal tilberede noget fasan, og vi gør det herude, så lad os gå på jagt og sanke nogle urter, som vi kan bruge til brødet og til at pynte med. Og det er lige herude. Skvalderkål i baggrunden. Sikkert også nogle næller og lidt forskelligt, men lad os se, hvad der er. Hvidmelet gåsefod. I gamle dage kaldte man den fattigmands asparges. For den smager lidt mildere end asparges, men den dufter lidt ligesom asparges. Mm. Og dem skal vi have plukket nogle stykker af. De kan blive helt op til den her højde. Og der er en masse i det her stykke. Her. Bare læg dem. Ja, gualderkål. Gror i de, ja, det er vildt. Det er næsten i alle haver. Det er sådan noget, man ikke rigtig kan komme af med. Men det er jo ikke dårligt, fordi det er faktisk lækkert. Tag de friske blade, de nye skud. De er nemme at kende med den der hvide skærm på blomsten, men bare lige nips lidt i de her små, friskeste blade. Vi er taget på tur, og om lidt, så skal vi have noget aftensmad. Og det aftensmad, det skal vi lave ud af den her fasan. Vi skal have skåret brysterne af, når vi lige har krænget fjerne af. Men fasanen er også interessant på andre måder. Vi kan åbne op for den og så kigge, hvordan hjertet ser ud og hvordan lungerne ser ud. Og hvad den har spist. Vi kan åbne op for mavesækken og se, hvad lever sådan en fasan egentlig af. Så det skal vi have gjort. Er I klar? Hvis nu jeg napper de her ben af, der er sådan et led her. Kan I se det? Der bøjer den. Der er den faktisk nem lige at klippe over. Ikke det var, fordi der var så mange fjer. Kom. Sådan. I må godt tage de der ben, og så prøve at hive i den der streng, der stikker ud. Så kan I få de der tæer til at bevæge sig. Ja, det er scenen der. Prøv at se, så krummer den lige tæerne. Nu prøver vi lige at åbne her. Vi skal jo ikke bruge skindet, vi skal bare bruge kødet. Så derfor så er det okay, at man... bare lige flår de her fjer af. Jo, det kunne man godt, men fordi vi ikke skal bruge skindet, så er det faktisk lige meget med alle de her fjer. Men her kan I se skindet indenunder. Nu kan vi ligesom trække skindet af, nu er der kommet hul her. Og I kan se, kødet det er det mørke, og det gule der, det er fedt, som der hjælper dem til at holde varmen om vinteren. Og nu har de her fasaner, de har jo nok levet på et gods. Ja, I kan se nu. De har levet godt, fordi de er tykke. De har spist hvad? Kan I se, hvad der er der i halsen? Jo. Det ligner ærter. Det er ikke ærter. Majs. De er gule. Ja. Det er majs. Så den har bare råædt majs, for at den kunne blive stor. Sådan, at der er nogle ordentlige bryster på den, som vi kan spise om lidt. Godt. Så har vi fået taget frakken af, eller alle fjerne. Der sidder lige lidt småfjer tilbage. Dem kan vi skylle af til sidst. Men nu har vi sådan, at vi kan have brysterne, de er meget tydelige her, og de små lårbasser. Men vi skal åbne op, så vi kan få det her indmad ud. Der sidder sådan et ben herinde bag ved brystbenet. Så jeg prøver at skære langs det, så vi ikke ødelægger for meget af det her lækre kød. Se så her, så prøver vi lige at flække den her. Nu er den blevet lidt blødere at arbejde med, fordi den er tøet lidt mere. Så skulle vi gerne kunne se her, åbne op, så vi lige kan tage brystet af. Til så har vi lårene. Dem kan vi godt lige vride af her. Dem kan vi koge, så vi får lavet sådan en fond. Men nu prøver vi lige at åbne den lidt mere op her. Kan I se tarmsystemet? Prøv at se der. Der bliver det simpelthen kværnet nede i. Og I kan se, der går tarmen faktisk ned til den.
der er der jo ikke noget i nedenunder.